En elev hos os med særlige behov er en elev, der har brug for hjælp til dels at være en del af det sociale fællesskab her, men også meget på det faglige område. Og det er en målgruppe, der dækker bredt over elever, der har diagnostiseret et handicap, som for eksempel autisme, Down-syndrom, vi har elever med ADHD. Og så har vi også en stor gruppe elever, der er elever, der bare har brug for speciel undervisning og noget særligt støtte til at gennemføre et efterskoleophold. Inden jeg kom herover, der var jeg på en måde, hvad man kan sige, en bullerbasse. Så lidt en bullerbasse. Det er selvfølgelig mærkeligt, sådan man skal prøve at tage lidt ansvar på sig selv. Og så efter jeg kom herover, jeg havde det rigtig fedt første dag, og de nye værelseskammerater, de var rigtig søde ved mig, og tog godt imod mig, og de var rigtig flinke. Hvis man er sådan lidt, måske lidt generet type, så er det meget sådan lidt. Men så får man taget sig sammen til at snakke med dem, og så får man nye venner. Og så begynder man sådan så at komme lidt bedre ind i det hele, så jeg er gået her 2 år nu. Og det gælder selvfølgelig om, at på jeres vedkommende er opfundet skudt. Ja, det er helt sikkert vores ambition at bruge idrætten som pædagogisk redskab, og det gør vi sådan, at vi bevidst, at man kan sige, at vi arbejder med idræt på 2 niveauer. En gang imellem skal vores elever have lov til at lave idræt for idrættens skyld, og bare for at have det sjovt og for at mærke den fantastisk dejlige oplevelse, det er at dyrke idræt og gøre sig umage med det. 3, 2, 1! Det holder jeg ned, de vinder! Men vi organiserer også en del af idrætsundervisningen, sådan så vi helt specifikt arbejder med at udvikle 4 kompetencer, nemlig sociale kompetencer, emotionelle kompetencer og de kognitive kompetencer, herunder også dansk og matematik. Og det I skal starte med, det er skelettet. Og hvordan gør vi det? Vi kan for eksempel lave bevidste situationer i holdboldspillene, hvor vi arbejder med at tabe og vinde, hvor vi bagefter kommunikerer med eleverne om, hvordan det har været, og vi kunne faktisk også godt finde på at bede dem om, på det niveau, de nu kan, at skrive de ting ned, de har oplevet. Vi starter på ved huset, ikke? Så kører vi op ad den der bak, og så er der den der zigzag, som vi kommer til at lave. Op over døren, og så ned til den butterplant igen. Hvor langt er den cirka, tror jeg? 200 meter. 200 meter? Man kommer til at udfordre sig selv, når man tænker, ej, det ved jeg ikke. Så bliver man sådan, ej, hvis vi nu prøver at gøre det, hvis vi nu gør det på den måde, jamen, så ender det så med, at du gør det, og så når du har fået det gjort, så føler man sådan helt anderledes. Jeg fik taget mig sammen til at gøre det. Noget, som jeg aldrig troede, jeg ville gøre. Det er det bedste ved skolen, det er, at det ikke er så mange af de andre normale fag. Vores friluftshold har bygget en shelter som en del af deres undervisning, og i det byggeri var der selvfølgelig masser af matematik, hvor der skulle regnes arealer og rumfang, indkøb af materialer osv. Så det er et bredt idrætsbegreb og en bred læring, der tager fat i alle de områder. Ja, det er godt. Det er jo sådan, at alle de elever, der kommer her, de brænder for idræt. Idræt har i hele deres liv været det, der gjorde dem glade og gav dem styrke i livet. Meget lækkert. Superflot. Så derfor er det klart, at når vi bruger idrætten til også at arbejde med de andre ting, så tager de godt imod det, for de bliver glade. Fint, Dan. Sådan. Jeg vil næsten sige, at når vi lykkes rigtig godt med det her, så opdager vores elever faktisk ikke, at de får den læring med sig. Jeg har så valgt mig på friluftidrætslinjen, og det er den bedste linje, jeg nogensinde har valgt mig på i nogen slags idræt. Du kører bare. Cowabunga! Sådan. Godt, Patrick. Vi har elever, der kommer her, som fortæller os, at de er blevet mobbet af kammerater. De er blevet mobbet af voksne omkring dem, føler sig intet værre. Og det er klart, at kan man blive sendt ud i livet med en tro på, at man er noget værre, så betyder det selvfølgelig ekstremt meget. Det er godt, Johan. Johan, når du så kommer op, Johan, og tager den slynge, du har i selen, og klikker på det sorte ræb, som går på tværs derovre. Ja. Det er rigtig, rigtig vigtigt for os, og det har været en af de vigtigste grundregler i hele skolens opstart, at vi ønsker at skabe en skole, der er mobbefri.
korte, lange trin. Og hvis man møder livet i sin videre færd med en grundlæggende tillid til, at jeg er god nok, så kan man jo også bruge det til at møde alle de udfordringer, som, som det moderne samfund jo i dag byder. Det er ikke sikkert, eller det ved jeg jo, at det er jo ikke alle vores elever, der skal ud i etablerede ungdomsuddannelser og i etablerede arbejdstilbud. Men de skal jo alligevel ud og have dels for sit eget vedkommende så ligeværdigt og ordentligt liv som muligt, men også for samfundets skyld ud og yde en indsats. Og det er jeg sikker på, at hvis man møder de udfordringer med holdningen, jeg er god nok, så er man klar til det. Man udvikler jo sådan nogle former for meget tætte venskaber. En masse gode venner og mange gode minder. Prøv sådan lidt af hvert. Jeg synes, det er meget fedt.